Så far, det sidste spørgsmål der, hvad husker du fra 2. verdenskrig, og er der noget, du tror, dine forældre eller søster? Fra Harskovn her. Jeg husker jo meget lidt om 2. verdenskrig. Altså, jeg var jo 2 år, dengang 2. verdenskrig startede, og 7 år, da den sluttede. Men jeg kan huske, det var når jeg var måske 5-6 år, der var der en dag, der kom der 2 militærbiler ind, en jeep med nogle officerer, og så med soldater, der sprang over bagved med skarpladt våben. De skulle ind og se i vores stuehus, om der var plads til, at vi kunne huse nogle tyske soldater, men vi hørte aldrig mere fra dem. Mm. Men den dag, der den 4. maj, også, det er, selvom jeg er 7 år, jeg husker tydeligt den aften, hvor vi ser og hører radio, og så kommer fra BBC, hvor en dansk speaker fra England, han meddelte, at krigen var slut. Ja. Men jeg kan ikke sådan heller, jeg er selvfølgelig ikke gammel nok, for jeg kan ikke rigtig huske. Altså, det var jo ingen, det var særligt interesseret i tysk, også, men vi var jo også lidt bange for dem, at de havde jo altid våben med dem. Ja. Så vi var altid lidt forsigtige i hvert fald. Ja. Jeg synes lidt om dem, der gik og lavede ballade om natten, det kan jeg slet ikke huske om. Nej. Hvad med, husker du, der var nogle aktiviteter mellem tyskerne og de lokale? Nej. Det var en voldsom episode. Jeg begyndte i skolen der 1. april. Ja. Og som krigen sluttede der lige 1. maj. Vi sad inde op på vores skole. Der var 2 klasser. 2 klasseværelser. Ja. Og i den ene klasseværelse, der hvor jeg sad inde, så lige pludselig en dag, det var rigtig godt vejr, så lød der en ordentlig brag lige uden for skolen. Så fik vi at vide bagefter, der var blevet skudt en granat af ud fra flyvepladsen ude i Rom. Ja. Og den havde så ramt en ko, som stod lige foran skolen. Og hvis den der ko havde stået der, så havde granaten fløjet ind i vores klasselokale. Ja, det var vildt nok. Ja. Så der var den hylende krigen dengang også. Ja. Jeg kan huske, at det var ikke så længe, så kom dyrlægen og kiggede til den her ko, men jeg kan heller ikke huske, om den blev slagtet. Ja.